Det er fredag aften, og øvelse Smil, som hjemmeværnsdistrikt Københavns Vestegn står for, er tæt på at starte. Her ses, at den sidste make-up lægges. Det er ikke også, det har jeg også i ørene mandag morgen. Jeg håber ikke, jeg har, når jeg sidder oppe på kontoret. Nej, det er koffer. De står bare på jeres højre fløj. Men hvis de er 55, så er det små 20 i. Det kan godt være lidt af et puslespil at få næsten 400 mand klar til appel på en lille parkeringsplads. Hvad skal vi stille? 49 mand! Tak for det, rør. Anden kompagni. Anden kompagni stiller 55 mand af. Ja, allerførst må vi byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til årets øvelse Smil. Vi gennemførte den jo for første gang i november måned sidste år. Og der har vi taget en masse erfaringer med og har ændret nogle ting. Major Martin Krog byder velkommen til en øvelse, der tager udgangspunkt i et terrorscenarie. Et scenarie, hvor der er demonstrationer imod den militære tilstedeværelse, bilbomber, selvmordsbomber og militære angreb. Allerede fra start bliver de 3 lejre testet til deres yderste, både inden for patrulje, bevogtning og adgangskontrol. Sanitetstjenesten har også mere end rigeligt at se til, som her, hvor der arbejdes med et hjertestop. G5 her. Føling. Bombe. Skift. Det er modtaget. Slut herfra. Honninger, har du flere trykforbindinger? Nej, jeg har ikke flere ton i kø. Hvad? Jeg har ikke flere ton i kø tilbage. Har du ikke flere? Nej, jeg har ikke den enkeltmandsforbinding. Nej. Kan vi lige få noget hjælp herud? Kom med ud med enkeltmandsforbindinger! Jeg har stoppet bløden roligt. Der sker ikke noget roligt. Gennem øvelsen ser vi rigtig mange forskellige typer af skader. Blandt andet, som det ses her, en bortsprængt arm. Det kommer så roligt. Lørdag morgen ankommer en helikopter, der skal hjælpe de hårdt pressede militære enheder med løsning af forskellige opgaver. Jamen, vores opgave overordnet her, det er at etablere bevogtning af den her compound, som er en del af distriktets øvelsesområde. Der er 3 øvelseskompagnier i spil, og første kompagni ligger i den her compound. Primær opgave er at sikre, at de elementer, der er her på compounden, de kan arbejde i fred og ro, både komme ind og ud, uden at blive forstyrret. Noget af det, vi har oplevet her, jamen det er, at vi har haft nogen, der har været meget nysgerrige, civile, som ville ned og se, hvad det var. Da vi startede med at komme her, der var rent faktisk nogen herinde på området, som sad og lunede sig ved et lille bål. Men de blev så bedt om at gå, da vi skulle overtage området. Derudover så har vi også haft nogle direkte konfrontationer. Vi har haft nogen, der har forsøgt med en bombebil, men den blev også standset, inden den kom ind igennem vores hovedindgang. Vi har også haft et par grupper inde af modstandere for at forsøge at komme ind på selve compounden, men det er også blevet afvist. Ja, de kaster også røg på et tidspunkt. Røg og håndgranater, eller bare røg? Nej, kun røg, ikke? Nej, den ene af dem var sgu en røggranat. Men, det har Ja, fordi den lå deroppe rigtig længe. Ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Og med uniformer og sådan nogle ting. Fuldstændig ligesom vores. Og så nogle af dem bare hovedbeklædning, det var sorte huer. Ja. Opgaverne er mange, og pludselig dukker der en demonstration op. Bevogtningen må have hjælp fra udkommende patruljeenheder. Vi har en synlig demonstration imod os. Foregår der.
Vagterne når ikke at registrere, at en af demonstranterne har et bombebælte på. Det når at springe, hvilket koster mange ofre. Her er der igen brug for sanitetstjenesten. Så er vi klar til at modtage det op. Så har du bare 2 mand på hver borger, og så en af dem i jeres række. Godt. Yes.